Donald Trump voltou a defender publicamente a anexação da Groenlândia, afirmando que a medida seria fundamental para a segurança dos Estados Unidos. Com o discurso ganhando força novamente, líderes europeus já se movimentam e discutem uma possível resposta caso Trump tente transformar a promessa em ação. Veja agora o que Trump disse. I will say this about Greenland. We need Greenland from a national security situation. It's so strategic. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place. We need Greenland from the standpoint of national security. And Denmark is not going to be able to do it, I can tell you that. Agora, ouça o que o assessor de Trump, Stephen Miller, falou em entrevista. I wanted to reset, Jake, by making clear that it has been the formal position of the U.S. government since the beginning of this administration, frankly, going back into the previous Trump administration, that Greenland should be part of the United States. The president has been very clear about that. That is the formal position of the U.S. government. It wouldn't be a military action against Greenland. The Greenland has a population of 30,000 people, Jake. The real question is, by what right does Denmark assert control over Greenland? What is the basis of their territorial claim? What is their basis of having Greenland as a colony of Denmark? The United States is the power of NATO. For the United States to secure the Arctic region, to protect and defend NATO and NATO interests, obviously Greenland should be part of the United States. Agora veja o que a primeira-ministra da Dinamarca falou sobre o discurso de Trump. Så mener jeg, at man skal tage den amerikanske præsident alvorligt, når han siger, at han ønsker Grønland. Men jeg vil også gøre klart, at hvis USA vælger at angribe et andet NATO-land militært, så hører alting op. Altså inklusiv vores NATO og dermed den sikkerhed, som er blevet tilvejebragt siden afslutningen på 2. verdenskrig. Jeg er enig i, at det er vigtigt, at der er sikkerhed og fred og tryghed i det arktiske område. Det er jo derfor en af grundene til, at vi er med i NATO. Grønland er også med i NATO. Det er et fælles ansvar for de arktiske stater herunder kongeriget at sørge for, at der er sikkerhed og fred og frihed i det arktiske område. Men Danmark har altid været en god allieret til USA. Det ønsker vi fortsat at være.